Velkommen til Kunstkalenderen. Kan man forstå alt, hvad Hammershøi maler? Det er jo sådan umiddelbart meget lige til. Det er jo nemt at være i nærheden af Hammershøis værker. Tidligere kunsthistorien var det fineste, man kunne lave. Det var jo historiemaleriet, hvor man ligesom lavede en billedgendækning af en mytologisk eller religiøs fortælling. Men det er jo ikke tilfældet hos Hammershøi. Eller er det? Et af de værker, der har udfordret rigtig mange sådan indholds- og forståelsesmæssigt, er Artemis. Hammershøi skaber i 93-94 det her meget, meget store værk af Artemis. Og normalt, når man ser Artemis, så har hun en bue, og så har hun en hjort i nærheden. Og hun er en gudinde, der repræsenterer den vilde natur, fødsler, altså frugtbarhed, agerbrug, jagt og månen. Og ja, hun havde jo pænt meget at se til. Men i det her maleri har man jo ikke rigtig nogen fornemmelse af, at hun er på arbejde. Hvis vi kigger på nogle detaljer, man aner halvmånen over hendes hoved, men stort spørgsmål, hvad er det for en fortælling, han videregiver? Anmelderne var jo noget i tvivl. Den blev modtaget vældig godt, og så også skidt. En af dem, der var meget begejstret, det var Mogens Berlin, selv maler. Han skriver i sin anmeldelse, at det er jo skønhed. Og det er dejligt at se skønhed, som er befriet fra en traditionel opfattelse af, hvordan menneskekroppen skal se ud, eller bør se ud. Emil Hannover, en af de helt store kunstkritikere på det her tidspunkt, peger jo også på, at ja, det er skønhed. Selvom det ikke er traditionel skønhed, så er der et eller andet i stemningen, som bare er lækker. Carl Madsen, som jo var en støtte for den gode Hammershøi, bryder sig ikke om det. Han er refereret for at sige, Hammershøi led skibbrud, fordi han havde undladt at benytte modeller og savnede ikke blot de gamle mestres viden og kunden, men også hverken ejede tanken i deres sjæl, flammen i deres vilje eller kraften i deres hjerne. Og for søren. Og det er rigtigt, at i forhold til traditionelle tilgange til Artemis, så er hun jo noget anderledes i udformning. Hvad er det for en fortælling? For Hammershøi kan det handle om noget helt andet. Hjemme hos Hammershøi hang det her værk, godt nok i en kopi. Det forestiller Apollon her, og Apollon var jo bror til Artemis. Men der er jo noget i nøgenheden, som måske kunne indikere, at det kunne være interessant at arbejde med på en anden måde, hive det ud af en fortælling. Hammershøi er på et tidspunkt i Berlin og ser det her værk af Pan, og der har vi jo halvmånen heroppe, og der er jo også noget af ballerne der, som kunne være en inspiration. Så på spørgsmålet, forstår man alle Hammershøis værker sådan umiddelbart? Ja, men skal man også det? Et andet eksempel er Job. Det her det er en skitse til Job, og det her er en noget overbelyst version af Job, som jo stadigvæk findes, men den er meget, meget mørk. Man skal virkelig stå længe om en rigtig vinkling for at kunne se Job i maleriet. Historien om Job er jo ret interessant. Selve navnet betyder, hvor er far? Og historien om Job handler jo om en person, som har alt og mister alt og får så alt igen, men peger på lidelse, at mennesket ikke kan undgå lidelse, selvom man overholder alle de regler, der kan være. At lidelse jo sådan set ikke er et spørgsmål om straf for synd, men er noget, som rigtig mange må leve med. I begge de her eksempler har man en fornemmelse af, at Hammershøi frisætter begge figurer for deres normale kontekst, fra deres normale omgivelser, for den måde, vi opfatter tingene på. Han inviterer til, at vi kan lege lidt med, hvad er det egentlig, vi havde forventet, hvad er det, vi havde forestillet, og hvad er det egentlig, vi ser. Der er mange kunstnere op igennem historien, som arbejder med at frisætte figurerne fra en kontekst til en anden. Og et nyere eksempel er Per Kirkeby, der med et romantisk billede jo har sakset og lavet skabeloner fra populære tidsskrifter og pornohæfter, jeg ved ikke hvad. Så de er frisat fra deres normale fortælling og giver også plads til at skabe nye. Og der er jo altid noget. Der er aldrig ingenting.